Dr. Matilda Stolten. Det er pinligt. Det her kan jeg ikke klare stream. Nej, nej, nej. Ej, for øvr. Oh my god. Matilda, prøv lige at snakke. Pølse ud af røv. Okay, du ser helt klods ud, når du snakker. Come on, mount the turret, Lucas. Ja, jeg er inde i solen. Hvad er det? Det er sådan en, som du sætter dig op på, og så er du bap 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 bap. Hallo, drenge. Det lyder lidt mærkeligt, ikke også? Ja. Men jeg bruger et stykke en ledning i hals. Oh my... I'm normal. Du sagde, at... Ja, når vi tager os, for der kan man... Hvad sker der for til det ind? Så er det bare sådan normalt der. Uklen er bare, hvor du tænker... Tænker du drømmer? Tror du vi kan du finde tilbage til magi? Hvad? Oh my god. Nej, jeg mig. Ba ba da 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 da. I love a girl, she's dangerous, yeah. Mysterious, oh, she sexes it up when she walks into the room. I love a girl, she's a wonderland, yeah. I'm in her command, oh, I'm a lucky man, and I'm higher than the moon. Cause she's my education, beyond my fascination. She's a revelation, and I'll tell her, you're